Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med Vampirina. Vampirina og hendes familie har inviteret deres naboer, familien Folkesen, med på en transylvansk campingtur. Det kan da ikke gå galt, eller hvad? Det hyl kalder jeg lidt for godt. Betyder det, at Ulfi er derude? I skoven? Forvandlet? Til hvad, Ulfi? Vi må dele os op og lede efter ham. Demi! Ah, jeg er en hævnisse! Jeg sværger! Demi Gregoria, det er okay. Eller Addie er her ikke. Den positur er ikke god for min ryg. Ulfi er blevet forvandlet og render rundt i skoven. I to går med V og Polly og leder i den retning der. Jeg går den vej, og Oksana hun går den vej. I skal alle sammen tage det her først. Hvad er det? Det her er månestøv. Hvis det rammer Ulfi, så vil det forvandle ham til en nuttet lille hund igen. Okay. Ved du hvad, Addie? Jeg tror, vi skal gå tilbage til lejren. Men mor! Vi har ikke set Bigfoot endnu! Jeg ved, han er et sted i nærheden! Bigfoot! Nej, færdig! Vi går tilbage til lejren lige nu, unge mand! Okay. Hvilken vej fører nu tilbage til lejren? Bare rolig. Min mobil har et kort over lejrpladsen og en lommelygte. Den har ikke mere batteri. Bigfoot! Min store succeschance, og så kan jeg ikke tage et billede! Jeg tror, vi har større bekymringer lige nu. V, kan du se noget? Der! Det er din mor, Addie. Og var Ulfi. Demi, flyv hen og få Ulfis opmærksomhed. Prøv at få ham væk fra Ella og Addie. Der er jo en grund til, at folk kalder mig den dygtige Demi. Det er der ingen, der kalder dig. Men det klinger ret godt. Mor, jeg kan ikke se! Hvad? Demi, flyv rundt om Ulfi for at gøre ham svimmel. Nå, Gregoria, tag fat i Ulfis ben og hold ham. Et stik, Ulfi, hvis du kommer her! Så klarer jeg resten. Polly! Polly, jeg er så glad for, du er her. Der var noget frygteligt ude i skoven. Jeg tror, det var Bigfoot, men min mobil løb tør for strøm, før jeg fik ham. Kattens! Oh, nej. Er det den? Er det en varulv? Nej, bare god gamle Ulfi. Ulfi, du er vores helt. Du må have skræmt væsenet, der hylede langt væk. Familien Skræksens transylvanske campingtur var så sjov og propfyldt med hyggelig uhygge med venner og familie. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Vampirina på Disney Junior.